Hej og velkommen til 19. afsnit af Røgvenderrapportens julekalender. Lige nu der er jeg i gang med at samle lidt videre på den her guirlande. Og jeg åbner lige låge nummer 19. Ja, vi er nu igen bagud med vores kalenderlys, så det får lige lov til at brænde. Ja, og vi gav jo en lille teaser sidst om, at det skulle være aktivt, så... Så lad os se, hvad det bliver. Vi glæder os til at afsløre. Okay, det var da... Godt. Fik jeg smadret pakken og fik åbnet den fra siden. Det er fedt. Nu fik jeg da åbnet hele kalenderen da. Okay. Vi skal være kravlenisser. Fedt! Jeg tror godt, man kan være kravlenisse i Birkenstock. Og der er nogen, der holder øje med lyset. Yes. Nå ja, vi sletter lige over til Magnus. Vi skulle jo nødig have et uheld igen. Det kan du godt holde øje med. Jeg tænker måske, vi skal have ham her med. Morten? Morten-nissen. Okay. Den ægte kravlenisse. Var det nummer 2? Antal? Yes, antal. Jeg hopper meget hurtigere end jeg. Climbing. Jeg er smooth as a ninja. Det er sådan heroppe, hvor man lige kan stå og spritte af. Hvad? Det ser spændende ud. Ja, jeg kommer aldrig ned herfra igen, men det er så, hvad det er. Skal man ikke sidde sådan som sådan klatrende, så skal man gøre sådan her. Jo, hvad er der herinde? Vi kan prøve at se, om jeg kan være derinde. Okay. Jeg tror, jeg skal have min skjorte i hvert fald. Det kan godt være, at du skal komme ned og lukke for mig måske. Okay. Jeg har en Michael-port i klemmen. Har vi ikke alle det engang imellem? Sådan, prøv at lukke. Udlægger du ikke noget? Nej, jeg udlægger ingenting. Farvel. Det kan se. Måske. Ej, jeg kunne godt være herinde. Skal vi gå? Så, nu vil jeg gerne ud. Kan det lade sig gøre, måske? Det var da blæret nok. Jeg følte mig lidt sej. Det er en dårlig klatre. Dårlig klatre, Lise. Jeg er heller ikke god til at klatre. Og man kan gå herpå. Okay, nu bliver det altså vildt. Nu tager jeg skoene af. Nej. Hold da op. Ej, tror du ikke den? Jo, måske så presser hele lortet sammen, og så vender jeg. Nej, den sidder fast. Og så... Man er ikke særlig skørt der. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg ville. Det her, det er sejt. Også lidt skræmmende. Kan du høre nisseborden? Han er helt glad. Ej, se, vi er lige så højt også som flagstangen. Oi. Wow. Jeg kan ikke lide de her trapper. Koldt jule. Der røg sgu et goggel der. Kan du lige se? Har den mistet et øje? Ja, han mistet et øje. Nej. Stak ligesom nissemorten. Morten har mistet et øje. Fight, mand. Vi skynder os. Op til studiet. Man skulle da næsten lige. Man skulle da være skarn. Der ligger Karoline fra bagdysten. Giver man nogensinde folk lov til det her? Det er en meget pæn bænk, jeg er umiddelbart ved at springe ned i. Du klarede det? Ej, det er dit. Gud, et afsnit, hva'? Så fik man jo pulsen op. Ja. Tak for pasningen. Vi tager vores baby tilbage igen. Han har også tabt det andet øje nu. Så vi fik prøvet en masse seje ting, og Nisse Morten tabte begge sine øjne. Så det var alt i alt et vellykket afsnit. Han kunne ikke klare strabasserne. Ja, men vi glæder os til at se jer i morgen. Eller I kan se os, fordi vi kan ikke rigtig se jer faktisk. Men vi ses i hvert fald. Hvor dejligt, hvis I liked eller subscribed for filmen. Det har vi ikke bedt dem om. Så gør det. Fordi nu har I fulgt med i rigtig mange afsnit, så please. Tusind subscribers. Tusind. Ja. Ses i morgen. Yes. Den 20. Det var noget af en tur.